Vi er i Røde Kro, en lille sønderjysk by med 6.000 indbyggere. Byen har sit navn efter kroen, der har ligget i bymidten siden 1600-tallet, og i dag bliver drevet af et par, der hedder Ketty og Henning. Byvåbnet er tre oksehoveder spidet på et sværd, og byen har engang haft en mølle. Det er her, vores hovedkvarter ligger. Eudanhuse er et landsdækkende byggefirma med 8 kontorer og 40 års erfaring. Vi bygger i gennemsnit et hus om dagen til glade nybyggere, og det hele bliver planlagt lige her i Røde Kro. Klokken er kun lidt over 7 om morgenen, men vi møder tidligt her på kontoret. Godmorgen. I den ene længe af huset sidder beregnerne og er i fuld gang med at bestille mursten og tegl. Og i den anden, lige ved indgangen, har Ole planlægger allerede for længst sendt dagens ruter ud til byggelederne. Oppe på første salen ligger direktørens kontor, og her er der møde. Det handler om rekruttering. Vi skal have nogle flere unge, der gerne vil være håndværkere og tjene en god skilling ved at lave et godt stykke arbejde. Det er vores administrerende direktør Thomas, der taler. Sammen med Eudanhusets tekniske direktør Christian har han sat sig for at lave en plan for, hvordan vi kan rekruttere nogle flere folk. Især håndværkere. For selvom det er godt for os, når der er gang i byggebranchen, så betyder det også, at det er sværere at rekruttere. Det er sådan set næsten inden for alle fag, undtagen lige installationsfagene. Hvis vi tager installationsfagene fra, så stort set alle fag. Så kan vi bruge de håndværksfag. Er det til ansættelse hos os, eller hvor vej sigter vi? Ja, det synes jeg, der kunne være spændende, om vi gjorde det og sikrer ressourcen in-house. Der er sket en hel del de sidste par år i forhold til rekruttering, fortæller Christian. Vi er begyndt at tage lærlinge igen. En overgang i 80'erne og 90'erne var det lidt ensartet at bygge typehuse, fordi alle ville have det samme. Så holdt vi op med at tage lærlinge ind, fordi der ikke var nok at lære af det. Men i dagens individualiserede samfund laver vi alle mulige og umulige slags huse til danskerne. Så nu er vi begyndt at tage lærlinge igen. Der er også det med østeuropæerne. Så er der også mange fra udlandet, som kommer til Danmark, og det er vi rigtig glade for. For det hjælper os rigtig, rigtig meget. Men det er ikke nok. Og derfor sidder Christian og Thomas nu og holder møde for at finde på noget genialt. Det skal være ind og være håndværker igen. Det er ydt. Åbenbart. Det forstår jeg jo ikke. Jeg er jo selv håndværker, så det kan jeg jo ikke forstå. Alle burde have lyst til at være håndværker, synes Christian. Folk vil opleve, når man kommer ud i byggebranchen, at man så rent faktisk ser noget komme op i jorden. Altså i bogstaveligste forstand. Det er en fantastisk fornøjelse. De to bliver enige om en række forskellige tiltag. En bredside af tiltag, kan man sige, med flotte annoncer og masser af fokus. Og så selvfølgelig... Vi skal have noget på de sociale medier. Vi kan jo få Anja til at lægge noget på Facebook. De sociale medier. Det er mig, der er ansvarlig for dem, og for at alle direktørernes strålende idéer bliver serveret for den hungrende masse via Facebook og Instagram. Det... Og så har vi en ting mere i ærmet. En ny ting, i hvert fald for os. Nu prøver vi at lave en podcast. Nemlig, nu prøver vi at lave en podcast, der handler om os selv og vores liv her hos Eudanhuse. Velkommen til. Tak fordi du lyttede til vores allerførste podcast. Du kan høre alle afsnit på www.eudanhuse.dk/podcast.